Tak for det. Tak for invitationen, men først og fremmest tak til Dialogforum for initiativet, og tak til alle jer, der på den ene eller den anden måde gør noget for at bygge bord og for at skabe samtaler. Ligesom lang tid, der har været mennesker på denne jord, der har der været kulturmøder, der har været religionsmøder, og lige så lang tid, der har været mennesker på jorden, har vi generation efter generation burde erfaret, at kulturmøder og religionsmøder rummer nogle af de største risici, men også nogle af de allerstørste muligheder for at gøre vores liv rigere og gøre os klogere som mennesker. Mit første egentlige møde med kulturmøder, det fik jeg, da jeg mødte min mand som 17-årig. Han er indvandrer, ikke langvejs fra, men fra Tyskland. Og han kom som barn med sin familie til Danmark fra Tyskland. Familien bosatte sig i Sønderjylland. Og jeg vil sige til jer, at tyskere i Sønderjylland i 1950'erne, det var ikke nemt. Og det var ikke især nemt, når man var en lille dreng. Men alligevel, så skete der jo det, at når mennesker så møder hinanden, det personlige møde, der hvor du ser ansigtet hos den anden, så åbner der sig alligevel en lydhørighed, som man måske ikke har, når vi falder i den grøft, som vi alt for ofte falder i, både som enkeltmennesker i samfundet, men også politisk, nemlig at vi kollektiviserer. Tyskere er sådan, muslimer er sådan, sorte er sådan, jøder er sådan. Vi gør det hele tiden, fordi det gør os nemmere, gør det nemmere for os til synligheden at håndtere det, som vi ikke forstår. Når vi så har det personlige møde, jamen så sker der noget. Filosofen Levinas har skrevet en fantastisk bog om ansigtets filosofi. Vores egen Løgstrup har skrevet den etiske fordring. Og vi har masser af indsigt og viden og også personlig erfaring om, hvad det egentlig er, vi bør gøre. Og alligevel gør vi det ikke. I de her år, hvor vi jo taler rigtig meget om, hvad der sker i en globaliseret verden, hvor der er masser af kulturmøder og masser af religionsmøder, der har vi igen den her tilbøjelighed til at kollektivisere. Og når vi kollektiviserer, så kan man ikke se det enkelte menneske. Og derfor er det væsentligt, at man ser det store i det små. Og det vil sige, at vi i en tid, hvor rigtig mange har travlt med det, også politisk, at tale om alt det, vi ikke vil have, alt det, vi vil forbyde, alt det, vi vil have til at gå væk med den ene hånd, der er det meget væsentligt, at vi også taler med den anden, eller med den anden stemme om, hvordan man kan bygge op. Så i den her tid, der er jeg optaget af at indsamle erfaringer rundt omkring fra det danske land, om hvordan man bruger kulturen og det mellemmenneskelige møde til at skabe noget, der også er opbyggeligt. Jeg synes, vi har rigtig meget, også i vores egen historie her i Danmark, som vi kan trække på. Indtil jeg blev minister, var jeg formand for Grænseforeningen. Og selvom vi synes, at alt er fredeligt i det dansk-tyske grænseland, så har vi allerede glemt, at der har været forfærdelige krige i det grænseland. Der har været en udsondring mellem mennesker. Der har været årtier, hvor man havde langs gaderne i de sønderjyske byer og i de sydslesvigske byer en række af danske institutioner og en række af tyske institutioner, hvor der var absolut ingen samtale overhovedet. Vi har glemt det. Men tænk, hvilken viden og erfaring vi kan trække med, også i de kulturmøder og de religionsmøder, vi møder i dag. Nu skal jeg til at runde af, men jeg vil alligevel gerne knytte et enkelt par ord til den diskussion, vi har for øjeblikket i Folketinget og i samfundet i det hele taget, som handler om omskærelse af børn. Det er en diskussion, som kan skabe rigtig, rigtig mange konflikter og rummer rigtig mange følelser i sig. Men der, hvor jeg bliver trist, det er, når jeg hører, hvordan den dialog, eller ikke dialog, finder sted. Vi taler ikke med hinanden. Vi råber til hinanden. Når jeg ikke er for et forbud, så skyldes det ikke angsten og frygten for noget. Det skyldes respekten for nogen. Og den respekt for det, som er anderledes, det som vi ikke forstår, det er en opgave for os som mennesker, uanset hvilken tid vi lever i, uanset hvilken del af verden vi er i. Og der kan vi gøre rigtig meget stort, også i det små. Og det er noget af det, I gør i Dialogforum, og det er noget af det, som de mennesker, der skal modtage priser i dag, beskæftiger sig med hver eneste dag.
Tak for det. Opgaven bliver aldrig løst, desværre. Men vi kan hver især, der hvor vi er, gøre en indsats for det bedre. Tak for ordet.